Mit første møde med en falsk sandhed var på Jørgen Gymnasium en gang i begyndelsen af 1990'erne, hvor jeg var til møde med en meget velmenende og charmerende studievejleder, der som noget af det allerførste i samtalen gjorde mig opmærksom på, at jamen Morten, du kan blive til lige akkurat, hvad du vil, så nu må du bare vælge fra livets store buffet. Og jeg tænkte, hvis det var sandt, så ville jeg da gerne være statskundskab, det var en helt stor drøm. Så jeg meddelte straks, at jeg ville gerne læse statskundskab. Halvandet års tid senere, så stod det lysende klart for alle, at det havde jeg ikke karaktergennemsnit til at kvalificere mig til. Og så tog livets tilfældigheder mig på en rejse ind i historien og filosofien, og nu sidder jeg her i dag. Og det er et fint lille eksempel på en falsk sandhed, der handler om, at du kan blive til lige akkurat, hvad du vil. Og nej, det er der ikke nogen af os, der kan. Vi er fyldt med begrænsning, med det håbefulde. Både i min livsfortælling, faktisk også for ungdommen i dag, er, at selvom mulighedsrummet er begrænset, så er det mulighedsrum stadigvæk fyldt med de smukkeste og mest utrolige oplevelser.